Mikkel MP, det bliver et nederlag i dag mod AC Horsens. Hvordan oplever du kampen derude i dag? Jeg føler egentlig de første 60 minutter er meget lige kamp. I hvert fald indtil de skruer. Og så efter 1-0-mål, så bliver vi næsten kørt over. Der er vi ikke skarp nok, og den sidder tungt på os. Et trælsmål, uheldigt mål. To meget tvivlsomme kendelser omkring deres første mål. Hvordan du er selv involveret i den ene situation. Hvordan oplever du den? Ja, jeg føler, at jeg får en skub i ryggen. Jeg har ikke set den selv, så den kan dømmes, føler jeg. Og så offside, der ligger sig ned, så der med at høre, at der er et par meter offside. Så marginalerne går ikke med os for tiden. Er det vores lod lige nu, at det er stolpe ud? Ja, lige i den situation er det jo stolpe ud, men vi må også erkende, at vi ikke skaber nok chance selv. Altså, vi skal også kigge ind og ikke kun sige, at det er uheldigt og sådan noget. Altså, det er jo ikke sådan, at vi sidder tæt på at score, så vi skal arbejde mere med at komme frem og skabe chancer. Er det det, det kræver for, at vi kommer ud af den situation, vi er inde med? Er det hårdt arbejde og så rykke sammen i bussen? Ja, selvfølgelig er det. Tak, Mikkel.